Jeg vil i den her session vise dig, hvordan du opretter et forsendelse- og transportfirma. Du starter med at klikke øverst i det faneblad, der hedder Forsendelse. Når du har klikket her, så får du en lille navigationsmenu frem her nederst med nogle forskellige punkter. Det du starter med, det er, at du går ind i zoner. Herinde, der skal du have en, der hedder Danmark. Du trykker derfor på Tilføj ny. Skriver navnet Danmark. Status, den skal selvfølgelig altid stå som aktiveret. Derefter trykker du gem. Du går nu op under lande. Finder Danmark. Den har altid nummer 20. Ligger her. Vælger at redigere den ude i højre side på det lille ikon her med blyanten og papiret. Dernæst sikrer du dig, at landet Danmark er placeret i zonen Danmark, og trykker derefter gem. Når du har gjort det, så går du ind under transportfirma. Jeg vil nu oprette et transportfirma, der hedder Post Danmark, og trykker derfor på knappen Tilføj ny. Firma, der udfylder vi Post Danmark. Du har mulighed for at uploade et logo af Post Danmark, så vil det komme frem i check-ud-processen, når man vælger sin forsendelsesmetode. Transittid, det mest normale er 1-2 dage, det skriver jeg derfor her. Den hører til zonen Danmark, det klikker jeg her. Derefter trykker jeg gem. Jeg går nu ind under vægtintervaller, da jeg gerne vil have, at Post Danmark skal køre efter vægtintervaller. Det vil sige, at jeg har klikket på vægtintervaller, og jeg trykker på tilføj ny. Jeg vælger, hvad for en forsendelsesmetode, der jeg gerne vil oprette et interval til. Det er Post Danmark. Og vi siger, fra 0 til 5 kilo vil vi gerne have et interval. Trykker jeg gennem bagefter. Trykker tilføj ny for at oprette en ekstra. Så vil jeg gerne have fra 5 til 10 kilo. Trykker jeg gem. Oh. Her lavede jeg en fejl. Jeg glemte at vælge den rigtige, det rigtige transportfirma. Jeg trykker derfor rediger her. Går ind og vælger Post Danmark og trykker gem igen. For en god ordens skyld opretter jeg lige en ekstra, der hedder fra 10 til 15, og så husker jeg lige at vælge Post Danmark her øverst, og så trykker jeg gem. Nu vil jeg gerne oprette de forskellige priser til de enkelte intervaller, og trykker derfor på forsendelse her øverst igen. Efter jeg har trykket på forsendelse, kommer jeg tilbage til oversigten over vores forsendelsesområde. Jeg starter med at trykke, at jeg gerne vil have mit valg af interval som vægtinterval, da vi lige har oprettet dem. Trykker dernæst gem. Forsendelsesmåde, der vil vi gerne ind og sætte priser på Post Danmark. Nu har vi intervallerne her. 0-5 kilo, 5-10 kilo, 10-15 kilo. Derudover kan vi se, at det er vores zone Danmark. Og i den zone har vi kun landet Danmark, det vil sige, at det er kun folk fra Danmark, der vil se de her priser. Vi siger, at 0-5 kilo koster 50 kroner. 5-10 kilo koster 100 kroner. 10-15 koster 150. Derefter trykker jeg gem. Jeg har nu oprettet mine prisintervaller, eller mine vægtintervaller for transportfirmaet Post Danmark. Det betyder, at når en af dine kunder går ud i frontenden og lægger en vare i kurv, og går igennem hele check-ud-processen og kommer dertil, hvor de skal vælge transportfirma, så vælger de Post Danmark. Shoppen har allerede på forhånd selv regnet prisen ud, alt efter hvad din vare de vejer. Ønsker du, at dine kunder også skal have muligheden for at opnå gratis forsendelse, f.eks. ved køb over 500 kroner, så er det så nemt, at du simpelthen bare herop skriver, jamen 500 kroner, hvis mine kunder køber for over 500 kroner, så skal forsendelsen være gratis. Trykker her gem. Og den regel, du laver her, overskriver de vægtintervaller, du lige har lavet hernede med Post Danmark. Det vil sige, at køber de for
noget, der ligger mellem 500 eller 5-10 kilo, men at det er for over værdien af overstiger 500 kroner, så bliver forsendelsen automatisk gratis.